er indbyggerne rimelig trætte af at høre på en solsort, der har fået pip i låget. I stedet for fuglefløjt kommer der ambulancesirener ud af næbet på den. Ja, denne solsort har tilsyneladende hørt lidt for mange udrykninger. Eller også forveksler fuglen sig selv med en ambulance. Og beboerne i den engelske by Western Supermare er ved at have fået nok af solsorten med de sjældne talenter. And then it was funny to start with, and then after a couple of weeks it starts to get very annoying. Fuglen har flere varianter af sirenelydene. Og som om det ikke er nok, krydrer den også sine koncerter med noget, der mest af alt lyder som en ringetone fra en mobiltelefon.